Hej, velkommen til denne video her på William Vest. Kan I høre, at den her, min stemme er virkelig sprød i den her video? For jeg har faktisk den her mikrofon slået til, og jeg ved faktisk ikke, om det er duet på alle andre videoer. At det har lidt bedre kvalitet, for det burde det jo være. Fordi at det her det filmer på en iPad, og en iPad er bedre kvalitet end en... Jeg er ikke særlig god, den her. Hvis jeg havde 200.000 i går aftes i alle mod en, så havde jeg bare sagt, så havde jeg et iPhone lige nu. Det havde jeg nok ikke. Så havde jeg nok haft en iPhone om en uge. Men hvad hedder det? Jeg har lige lavet lydtest med den her mikrofon, for at se, om den faktisk duede. Og den duede virkelig på det her Apple-produkt. Man kunne høre det. Og jeg råbte med sådan en mikrofon, ikke? Herovre ved, det var alt for vildt. Men... Har William B.S. fået betalt for at redigere programmet nu? Det blev filmet weekend før lørdagen. Og hvad hedder det? Nej, jeg har ikke fået betalt for at redigere programmet. Nej, jeg har ikke en kamera lige her. Det er jo lige inde i indpakningen. Ja, men hvad hedder det så? Jeg bliver nødt til lige at filme en anden video, og det her det er lidt nødstilfælde. Og den her mikrofon, der fylder fuldmål for alt for meget. Så jeg håber virkelig, det er ordentligt. Men det er nok også bedre redigering i det her, fordi at jeg kigger hele tiden på skærmen her ved siden af. Ja. Så hvad hedder det? Jeg håber, det er en bedre video, fordi at jeg er bedre til at redigere på, hvad hedder det? På selve iPad'en, fordi det er et større skærm. Ja, nom, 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 nom. Wow. Wow. Det er et godt kamera. Køb det. Ej, det er bare et forslag, at I skal købe det, og det synes jeg bare, I skal. Ja. Og prøv at se, hvad det er made for. Hvor står det? Made. Okay, kom så. Fokus. Made for iPhone. Så faktisk iPhone, det er Apple. Ja. Nu skal jeg lige skrue ned for lyset på den her lampe. Og også lige se, jeg blev måske lidt... Wow, der blev jeg lidt sprødere. Blev jeg ikke lige lidt sprødere kvaliteten der? Åh. Jeg ser hakket ud faktisk. Jeg har jo også... Jeg skal snart spise, og... Skal vi? Og det her det er bare tre bløver, jeg sidder og taler. Jeg håber virkelig, at han har en god producer. Ja, det tror jeg virkelig, han har. Ja, det tror jeg faktisk, jeg har. Jeg har også fået sådan en her, eller? Ja, det har jeg. Og det er SD-kort læser, hvor der lige kan gå mit SD-kort ind. Ja, det kan jeg lige vise jer. I så den faktisk heller ikke i den der indpakning, som er kommet ud sidste uge, men det er det her SD-kort, jeg bruger. PNNY. Hvor mange ender skal jeg lige være det der? PNN. Ja, det er kun et N. Du kan jo bare have en hjertekort læseren. Nu sidder den ikke lige til en computer eller noget. Nu ser jeg sådan der. Hvorfor taler så nyhedsen nu? Næste søndag på William B.S. klæder jeg. Det håber jeg. Fulme, I går, I skal ikke, det er ikke reklame, det er ikke reklame på det her mærke, det er ikke reklame. Okay, det kan jeg bare lige sløre. Jeg slører det bare, for jeg har været lidt spids på det, så bør det så. Men vi ses bare i næste video her på William B.S. Hej hej. Lydtest.